Og hvad skal I til nu, Charlotte? Ud at surfe. Hvad skal du? Jeg skal også surfe. Fordi jeg gerne vil prøve noget nyt. Ja, du har aldrig prøvet at friluftsliv før? Nej. Du vil sætte ned sådan en ben på, så man nemmere. Friluftsliv hjælper alle til. Det er virkelig holdarbejde. Hvordan var det så? Sjov. Det var sjovt. Er det ikke svært? Nej. Jo. Det smager aldrig æbler. Ny energi i pausen her, hva'? Det er sejlet kærne. Det er meget sjovt. Er det ikke farligt? Og lidt hvis man vælter. Hvad så? Har du prøvet at vælte? Ja, et par gange. Vi skal ud og sejle i jak. Skal du også langt, Liver? Ja. Hej. On present platform, do your soft shoes shovel their hands? Brush away the cigarette ash that's falling down your pants. And then you suddenly wonder, does the nurse treat you old man the way she should? She made you tea, asked for your autograph. What a laugh.